Jamen, velkommen til jer alle. Jeg hedder Bo Poulsen, jeg er fra Safari-eksperten. Jeg har den fornøjelse her på en rimelig tidlig søndag morgen at skulle kaste jer lidt ud i Afrika. Og jeg har godt en halv time til det, noget jeg normalt bruger 2,5 timer på. Så hvis jeg lyder sådan en anelse hektisk, og I synes, han kunne da godt snakke lidt mere om det og det, så er det bare, tiden er ikke til det. Så lad os simpelthen stille og roligt kaste os ud i det. Vi er nye af navn, men vi er rimelig erfaren i det her. Alle os, der har med det at gøre på hovedkontoret i Svendborg, men vi har også en afdeling i København og i Herning. Vi har sammenlagt over 200 års erfaring i at arrangere rejser til Afrika. Så vi ved lidt om det her. Vi er dansk ejet, og det der sådan tre A'er, det er der måske ikke så mange, der lige helt er stødt på, hvad det egentlig betyder. Men det betyder, at man har den højeste kreditvurdering, man kan få af en virksomhed. Det vil sige, oversat til dansk, vi er gode til at betale vores regninger. Og så har vi 5 ud af 5 stjerner på Trustpilot, og det vil sige, at de kunder, som har meldt tilbage til os, har været ret tilfredse. Vi har en stribe eksperter, der er med her i dag, og vi har i løbet af 2016 begyndt at få rundrejse med dansk rejseleder, enten folk, der bor i Kenya, lokale folk, der taler dansk, eller eksperter med hjemmefra. Vi er lige kommet med et nyt katalog, som I kan se øverst til venstre. Det er, ja, kald det katalog, det er en bog på 250 sider, som er om alt det bedste, man kan få i Afrika. Nu skal I se, om jeg kan få den her til at virke. Det kunne jeg så ikke der. Så gør vi sådan der. Så var den. Det er den her oppe. Det er det, vi kalder Afrikas diamanter. Og diamant er vores øverste kategori af de ture, vi laver. I det andet katalog, som er gratis, og det er det her fra Balule River Camp i Sydafrika også, der ligger vi på niveauerne guld, som er fremragende, sølv, som er virkelig, virkelig godt til de penge, man betaler for det, og B er godt, men der taler prisen ret meget ind i, at det skal gerne være lidt billigt også. De lande, vi arbejder med, ja, det kommer ikke rigtig frem her, men nu, det er jo så Afrika, der ligger her. Men det er, at vi skal tale lidt om Kenya, Tanzania. Vi kommer en lille afsikker til Uganda og Rwanda heroppe. Så kommer vi selvfølgelig til Sydafrika, Namibia, Botswana. Og en lille afstikker til Zambia, Zimbabwe, som vi har med. Vi har Madagaskar, vi har Congo, der ligger herovre. Ikke det farlige Congo, der ligger her, man ikke rejser til, men den del af Congo, der ligger herovre, som er fuldstændig frit og godt at rejse i. Og så får vi selvfølgelig en lille afstikker til Kenya-kysten, Zanzibar, Seychellerne, Mauritius og Mozambique. Så det er lidt om det. Hvor skal I tage hen? Nogle har hørt om, at Sydafrika er fantastisk, og det er korrekt. Andre har hørt om, at Kenya er fantastisk, og det er også korrekt. Og alle de andre lande har på hver deres måde deres specielle ting. Jeg siger, hvad er det for noget, vi skal kigge på, når vi taler safari? Og det vil sige, hvor de store dyreflokke, sikkerheden for at se The Big Five, skal være størst muligt. Jamen så er det i min verden... Nu skal jeg også lære at trykke på den rigtige. Nej, det går rigtig godt i dag med den her, som jeg kender. Så gør vi lige sådan her et øjeblik. Nu skal vi lige en tur tilbage her. Sådan, så tror jeg, vi er der. De lande, som jeg... Hvorfor går den nu ikke over i den der? Det var dog irriterende. Ja, jeg bliver nødt til at gøre sådan her igen. Vi tager lige hurtigt turen videre. Så tror jeg, vi nåede det. Kenya og Tanzania siger jeg umiddelbart er verdens bedste safari-land, ment ud fra, hvor sandsynligheden størst, for I ser de dyr, I gerne vil se. Og det er de store dyreflokke, som I kan se det lille billede ud til højre, knuren og zebraernes vandring. Uganda og Rwanda, det er gorillaerne, for eksempel de store bjerggorillaer, det er chimpanser. Og går vi ned til fantastiske safari-lande som Botswana, Zimbabwe og Zambia, så er det Okavango-deltaget, det er Chobe National Park, det er enestående safari-lande også. Vi har også taget Etiopien med i vores nye bog, og det er natur, I primært kommer til at opleve der, og kultur på verdens absolut højeste niveau. Der er andre lande. I det sydlige Afrika, der taler vi Madagaskar, som er en verden for sig selv. Det er natur, det er lidt lille smule kultur også, men det er en natur, I ikke finder andre steder på kloden overhovedet. Og den har vi selvfølgelig med i vores bøger og vores kataloger. Namibia kalder jeg landskabernes land. Det er simpelthen der, hvor landskaber kombineret med lidt safari, lidt lokalbefolkning og nogle smukke byer langs en fantastisk kyststrækning, det er det, Namibia egentlig byder på. Malawi, det er nok i særdeleshed en fantastisk sø,
men kombineret med visse dele af Zambia, så kan man få en fantastisk kombination af sø, som faktisk er badeferie, og safari. Sydafrika, det kunne vi bruge en hel dag på, men det har vi desværre ikke. Men Sydafrika er i min verden måske det mest komplette rejseland i verden, hvor man kan få alt, man kan forestille sig som turist. Og der er også safari. De matcher måske ikke helt det niveau, vi finder i Botswana, Zambia, Kenya og Tanzania, men det er der. Og så er der Kongo, som jeg lige nævnte før. Der er det kommet ind og opleve en regnskov, hvor man sidder og siger, hvornår kommer Tarzan ind igennem trækronerne. Ikke? For det er ægte regnskov. Det er bjergrøv, det er lavlandsgorillaer. Det er en natur, som desværre nok er ved at være uddødende, men den er der stadigvæk i Kongo. Det Indiske Ocean, jamen det er strande, det er palmer, det er snorkling, dykning, dybhavsfiskeri, og der er alt lige fra Kenya-kysten til Zanzibar, Seychellerne, Mauritius, Mozambique og Madagaskar, som er de klassiske steder, man kan tage til, afhængig af, hvilke nogle ambitioner man har for sin badeferie. Når vi taler indkvartering på en safari, så vil I opleve, at... Nu skal jeg lige have den her med igen. Det var den. At vi taler om en safari lodge. Og en safari lodge er grundlæggende et hotel på savannen, selvfølgelig bygget ind til den omgivelsen er i. Men en lodge er også en, hvor alt er lavet af mur, sten eller træ, det vil sige alt i ens værelse, er fast materiale. Man kan også tale om en telt lodge eller en tented camp. Og der har vi nøjagtigt de samme faciliteter med swimmingpools og restauranter og alle de her dejlige ting. Men der, hvor man bor, der er den faste mur erstattet med canvas. Og det vil sige, at de dyre lyde, der kommer ud fra savannen om natten, løver og hyæner, de lyde går altså direkte ind i jeres ører igennem canvasen. Det giver måske en lidt mere autentisk stemning på mange måder, men det er i den grad jo op til hver enkelt, hvad man synes, der er mest rigtigt. Og det skal vi nok klare for jer. Men udover det, jamen, så har vi også campingture i små campingtelte, og det er klart, der er priserne ikke så høje. Men vi har også mobile safari camps, det vil sige en stor teltlejr, der bliver sat op for jer og lukket ned igen, når I er færdige med at bo der. Og det, som er essensen, det er også noget med at bo godt, bo med den rigtige udsigt, bo der, hvor dyrene er. Det er helt afgørende for os. Vores diamantprodukt, som jo er det ypperste af det ypperste. Hvad er så femstjerne? Det kan være femstjerne indkvartering, som her ved nogle gange går og Crater Lodge i Tanzania, hvor vi simpelthen har det ypperste af indkvartering, hvis man er til luksus i traditionel forstand. For det får I der med egen butler og alt der overhovedet, man kan forestille sig. Men i vores verden, så kan den bedste indkvartering også for eksempel være inde i Kongos regnskov, hvor I får det her, får sublim mad, fantastisk service, men I bor inde i regnskoven. Der er ikke prismelysekroner her, som der var et andet sted, men det her er placeringsmæssigt, oplevelsesmæssigt, sublim femstjerne. Og indkvartering og maden og alt det der er i den grad også i orden. Men en af de ting, vi som sagt går meget op i, det er med placering. Og vi kan godt lave en meget billig tur, hvis det skal være. Men vi har også nogle grænser for, hvor billigt ting skal være. For vi vil gerne kunne se jer i øjnene bagefter. Vi vil gerne kunne se, når I kommer hjem og sige, var det en god tur? Ja, det var en god tur, for vi havde dyrene der, hvor vi boede. Vi havde udsigter som noget af det her, I kan se her. Det er vigtigt for os. Og jeg vil hellere sælge en 3-stjernet tur med sådan en udsigt, end en 5-stjernet luksustur, hvis I bor i en lille by, i stedet for at bo ude, hvor dyrene er. Men det er op til jer i sidste ende, der skal afgøre det, men vi vil gerne rådgive jer om, I får den rigtige placering i området. Vi skal også transporteres, og der er mange muligheder, det kan vi ikke komme udenom. Nogle steder i Kenya bruger man stadigvæk safari minibusser som dem her, de er så småt ved at udgå. Man går over i firehjulstrukne biler også i Kenya nu, som man gør det i Botswana, Sydafrika og i Tanzania. Nogle er lukkede, hvor taget kan åbnes, andre steder mere eller mindre helt åbne. Det er lidt afhængigt fra sted til sted, og hvilke nogle regler, der er i de enkelte områder. Og vi kan flyve mellem områderne, mellem de enkelte parker, således at I kun kører, når I er ret beset på safari. Og vi skal nok sørge for, hvis nogen af jer er fotografer, så skal vi nok sørge for, at I får gode muligheder for at tage de rigtige billeder. Og I får tid til at tage de rigtige billeder. Vi starter lidt med Tanzania, det klassiske Tanzania, må jeg sige her, hvor vi har Serengeti, nogle Ngorongoro-krater, vi har Afrikas højeste bjerg Kilimanjaro liggende. Her en køretur ind mod savannen, ind mod Serengeti, hvor vi har i baggrunden det her klippemassiv, som er stødt op for undergrunden, man kalder i safarisproget Kopjes, et rigtig godt sted for at finde rovdyr. Når vi
Kører i Tanzania, hvad man oplever, og flere steder i Afrika, fantastisk gode veje mellem områderne. Det er asfaltveje, men når vi kommer ned, som for eksempel hernede på bunden af nogle Ngorongoro-krater, så er vi dernede, hvor dyrene er. Så er det jordveje, det er grusveje, og om lidt, som I kan se til jer fra fotografen, kan man også komme ud og køre i lidt vand. Det er jo ikke noget, man behøver. Jeg tror nok, at det skulle være et godt billede til den her lille film. Men hernede er vi i bunden af krater, som i princippet er en dyb tallerken, hvor I kører ned på bunden. Omgivet af kratervægge, det største intakte kratersystem i verden. Når vi skal op herfra, så er det, man for alvor får brug for de her firehjulstrukne kræfter, der er i sådan en bil her. På vejen op, og det er 600 meter fra bunden af krater op til kraterkanten, der er altså kun én måde at gøre det på, og det er at snige sig op, ligesom man var ude at køre i Alperne eller i bjergeegne forskellige steder i verden. Og nu er det således, når man er i den her del af Afrika, så er der ikke noget, der hedder hegn. Og det vil sige, at der er også løver, elefanter og bøfler op på kraterkanten, hvor man typisk bor. Så indimellem så ses det også, at dyrene, f.eks. elefanter, de går op og ned af de her veje, for det er lidt nemmere, hvis de skal gå op og ned af skråningerne. Så selvom I ikke er direkte på safari, vil man mange gange opleve dyrene helt tæt på. Og nede på bunden af krateret har vi blandt andet det sorte næsehorn, som jo er det ægte næsehorn i det her The Big Five, de fem store. Vi har bøflen, vi har løver, vi har hyæner. Hvor hyæner, bøfler og løver er sammen, er der altid gode muligheder for nogle drabelige kampe. For bøflen vil slå både hyæner og løver ihjel, løverne vil slå dem alle sammen ihjel, og hyænen erkender nok, at det nok er begrænsningen, den ikke er nok hos løven. Så de er på kollisionskurs ganske jævnligt. Vi har Serengeti her, som bredt beset på Masai's sprog betyder den endeløse savanne. Og det passer i store dele af Serengeti helt fortrinligt. Og det er her, vi har den store gnuvandring, zebravandring, i løbet af perioden vores vinter, vores forår. Og det er her, de kælver i løbet af februar og marts måned. Så vil man opleve det, så er Serengeti det rette sted i vores vinter og vores forårsmåneder. I kan også i Serengeti og Masai Mara og efterhånden flere andre steder i Afrika komme på ballonsafaris. Det er ikke specielt billigt. Det ligger fra et par tusind kroner til over 3.000 kroner visse steder. Fra en time til en halvanden op i luften, og så en fantastisk morgenmad i øret ude på savannen. Og det er mange penge. Men jeg har endnu ikke solgt en ballonsafari, hvor folk kom hjem og sagde, at det var sgu ikke lige de her penge værd. Det er enestående. Masai-folket, som er jo klassisk for den, skal vi sige, centrale og sydlige del af Kenya, det nordlige Tanzania, det er jo ikke sådan, fordi de går sådan og forsøger at skjule sig selv med den påklædning, de har. Og der møder man altså vitterligt et, skal vi sige, et gammelt folkefærd, et gammelt nomade-folkefærd, som forsøger at finde balance mellem den moderne verden og den klassiske Masai-levestil. Og når man kommer ind i Masai-landsby, jamen det er da helt sikkert, at I vil se, hvordan de lever i dag. For det er ikke sådan en klokken 6 om aftenen kører vi hjem, og så møder vi igen i morgen tidlig. Det er der, de bor, hvor I kommer ind. Men jeg kan love jer, at de ved godt, der er noget, der hedder iPhone 6, de her fyre her. Så de er ikke helt afskåret. Og da vi fik Mobile Pay herhjemme for et par år siden, så havde de jo altså haft det i over 10 år nede i Kenya. Ikke? Så den moderne verden er i den grad ankommet til Afrika, kan jeg roligt sige. Og som jeg sagde før, en bronzetur som denne her, det vil sige, hvor vi lægger meget vægt på pris, og vi vil gerne lave det billigt, men vi vil ikke gå derned, hvor vi ikke kan stå inden for det længere. Og der findes indkvarteringssteder, som er på et niveau, hvor vi siger, vi kan godt sælge det, men vi vil meget, meget nødigt gøre det, fordi vi synes ikke, at det lever op til nogle krav om beliggenhed osv. Men sådan en tur med de klassiske områder, Tarangire, som vi lige skal passere her, Tarangire her, Lake Manyara, Ngorongoro-krateret, Serengeti, og øger derefter fly ud til Zanzibar, kan vi gøre, hvis man er fire mand sammen, groft sagt for omkring en 20.000-21.000 kroner. Og så bor I godt. I bor ikke luksus, men I bor på et fornuftigt godt 3-stjerne-niveau. Og ude på kysten også på omkring 3,5-stjerne-hotel direkte til vandet. Så det kan godt gøres billigt. Og vi kan lave rundrejser, og I skal, jeg lover jer, I skal ikke piskes igennem alle de her rundrejser. Men bare lige for at vise kort, at vi har også rundrejser, som kombinerer Kenya, Tanzania, ud til Victoriasøen og videre tilbage i Kenya, så man kan opleve flere lande på én tur. Og når vi nu er i den her del af Afrika, så kan vi også nemt lave en tur, hvor I kommer op på toppen af Kilimanjaro, Afrikas højeste bjerg, knap 6.000 meters højt. Og jeg vil sige, det er ikke noget, man skal være supermand og kunne løbe fire Ironmans løb i træk. Det her gælder om at mentalt at være klar. Selvfølgelig ikke komme direkte fra sofaen og fjernbetjeningen. Men rigtig fornuftig forberedelse
og være klar og vælge den rigtige rute og gerne med en ekstra nat under opstigningen, så har I en meget stor sandsynlighed for at komme helt op på toppen af det hele. Vi spurter videre i det her og når til Kenya, det gamle klassiske safariland. Med udgangspunkt i Nairobi, hovedstaden vi har her. Vi skal se lidt på det nordlige Kenya omkring Samburu Buffalo Springs området heroppe. Tørt område. Fantastisk flot. Og safarimæssigt brillant godt. Vi skal til højlandet omkring Mount Kenya-skovene. Vi skal til Nakuru, Naivasha-søerne, hvor vi blandt andet har flamingoer, kan sejle på søen i Naivasha. Og vi skal til Masai Mara i Kenya, som er Kenyas lille del af det store, mægtige Serengeti-område. Og når jeg snakker om placering, så kan jeg lige vise jer her kort. Serengeti er på størrelse med Jylland. Og hvis knurrene, som de gør omkring årsskiftet af vores vinter-forårsmåneder, opholder sig hernede, og hvis I kommer til at bo heroppe eller herude, så svarer det til, at man tager til Tønder, og man skal se alt muligt op på grenen i Skagen. Det kan man ikke nå. Så derfor er det vigtigt, at hvis I vil afsted i februar måned, at vi finder en placering for jer hernede, så I har alle de her oplevelser som nærmeste nabo. Så er der ingen point i at putte jer herud eller derop. Der er måske ikke særlig godt på den årstid. Og det er nogle af de ting, vi skal være opmærksom på, og det skal jeg love, at det er vi. I det nordlige Samburu, en flod er livsnerven. Evasionero-floden, som betyder den brune flod, det er der, hvor man har mulighed for simpelthen at få oplevelserne af løver, leopard, elefanter og en masse andre af de her mere spændende dyr. Og så er der folk, der siger, kommer vi tæt på de her dyr? Jeg vil sige, det øverste billede har jeg selv taget. Det billede hernede er taget af ham, der sidder heroppe. Så det er sådan en elefant på en 4 ton eller lidt mere måske. Og den stod der i 3-4 minutter, og han erkendte også blank bagefter. Han vidste ikke rigtig, hvordan han havde fået fisket sit lille kamera op og sådan klik. Han sagde også, at hans hjerterytme og vejrtrækning var sådan en anelse anderledes end normalt. Men elefanten, den rød sig lidt på hovedet, og så gik den væk igen. Vi kan planlægge herfra og til månen bliver blå. Og det gør vi ned i de mindste detaljer, men vi kan ikke planlægge lige præcis, hvordan jeres safari-dag er. Og her for nogle år siden, hvor jeg var oppe i Samburu, skulle fra et sted til et andet, så pludselig så oplever vi på lidt afstand og kommer så tæt på, at 4 hundløver er ved at nedlægge en lille elefantunge, som var lidt sløj. Og det havde jeg ikke set før, og det var ikke med i min planlægning for den dag. Men helt sikkert er det, det var en barsk oplevelse, og det er muligt, at I oplever det, og det er også meget muligt, at I ikke gør det. Fra det nordlige tager vi ned i den centrale del af Kenya. Vi har Lake Nakuru, som er kendt i særdeleshed for sine flamingoer, men også kendt for, at man har både det hvide næsehorn, som er det fysisk største af dem, og også den anden, det sorte næsehorn, som er mindre med den spidse snude her med den brede snude. Begge næsehorn findes i Nakuru-parken, og der er rigtig gode muligheder for at se dem. Nabosøen en times tid derfra, glem løver og elefanter der. Det findes ikke. Det vi laver, det er, at vi kan komme ud og lave en god vandretur, og se de gazeller, antiloper og giraffer, og så kan I komme ud og sejle på søen, og opleve ikke mindst flodheste, som der er enorme mængder af. Så når vi til Masai Mara, som jo så var Kenyas del af Serengeti, og det betyder så det plettede land, om det er på grund af alle de her buske, der er her, eller om det er på grund af alle de dyr, der er der, det er der så ikke nogen, der lige kan forklare. Men det betyder oversat for Masai-sproget det plettede land. Og taget herop fra et højdedrag ud over Masai Mara, og her ser I to grunde til, hvorfor dyremængden er så ekstremt stor, som den er her. Fordi der er græs, lige mad, der er altid vand, så er der drikkevarer, og det vil sige, at græsæderne har det perfekt, og har de det godt, har rovdyrene det godt. Og for jer med græssavanden, så er det rimelig nemt at finde de her dyr. Så det er nogle helt afgørende grunde til, hvorfor at det er så fantastisk at komme på safari i den her del. Og der er det jo så, at vi har denne her knuvandring også i Masai Mara, det er så i vores sommer- og vores efterårsmåneder, hvor de blandt andet mange gange skal krydse den store Mara-flod, som kan være en alvorlig dramatisk oplevelse for de her knuer, og ikke mindst for jer, hvis I er heldige at komme til at opleve den. Nogle skal springe lidt for livet, og andre de må så give op, når rovdyrene ligger og har et ret nemt bytte, når så nogle knuer kommer stresset op af floden. Og løver er jo det eneste sociale kattedyr i verden, hvor vi har en fantastisk familiestruktur. Det eneste tidspunkt, hvor de er på kant med hinanden, det er, når byttet skal deles, så er hver løve sin egen lykkes med. Men derefter, så er der ingen tvivl om, så er man de bedste venner i verden igen. Hvor hundløverne må man jo nok erkende, at dem, som tager sig allermest
af flokkens trivsel osv. Men hanløven er der jo. Han er der blandt andet, fordi han skal passe på, at andre hanløver ikke kommer ind og overtager sin flok. Men holder sig lidt i baggrunden, siger børn og kvinder, det, de kan være derovre, så har jeg det roligt herovre. Men han skal jo altså også lave en enkelt ting i ny og næ, det er, at han skal sørge for, at der er løver til kommende generationer. Det kræver selvfølgelig også, at hun er med på spøjen, hvad man jo sådan umiddelbart godt kunne tro, hun er. Og det var hun så ikke alligevel. Og så kan han så stå og fundere lidt over, hvad der egentlig skete her. Så det er jo også nogle af de ting, som er en mulighed på en safari, man kan opleve. Og i Masai Mara, et hav- og indkvarteringssteder, og det er klart, tager vi det øverste til noget, som hedder Kids for Tempo, så bor vi rigtig godt. Vi bor rigtig godt på alle de gode måder. Det vil sige, indkvarteringen er fantastisk, placeringen er sublim, det vil sige, vi er op på diamantniveau. Men tag et billede lige nedenunder til venstre. I stedet så hedder Intim Camp, som også ligger i Masai Mara. Så vil de pludselig rykke ned til en tredjedel af prisen. Alright, det er ikke diamant længere. Vi er i en 4-4 lille plusstjerne-niveau, som er rigtig godt. Så jo, forkælelse kan være mange forskellige ting, og det er op til jer, hvor meget I vil ofre på det her. Og det skal vi nok få til at hænge sammen, og I kan også mixe det. Så I tager noget moderat niveau her, og så tager I måske lige 2 nætter til sidst på sådan noget som det øverste. Tag børn med, børnebørnene med. Safari, det er en fantastisk oplevelse for dem. Det kan godt være, at Peterskirken i Rom ikke er det store hit, når man er barn, men at komme ud og se løver, elefanter og giraffer tæt ved jeres bil, det er noget børn, helt ned i ganske få årsalderen, de kan forholde sig til. Vi laver turen, så den passer perfekt til alle jeres generationer, det vil sige de små, de forældrene og bedsteforældrene. Så alle får den rigtige tur. Tager vi videre ind til Uganda og Rwanda, så kan I komme efter et par timer eller 3 eller 4 vandring helt tæt på de store og stærkt udrydningstruede bjerggorillaer. Når jeg siger, at de er udrydningstruede, så er det fordi, selvfølgelig har der været mange flere, end der er i dag. Men ret beset er statistikken ret positiv i øjeblikket nede i Uganda og Rwanda, for antallet af bjerggorillaer er faktisk stigende dernede. Men det er ikke helt billigt. Det koster omkring $750 bare i adgangsbillet til at komme ind i området, for at se gorillaerne i en time. Men til gengæld, de billetter, de bliver solgt sådan der. Og chimpanserne, dem som er tættest på os, finder vi i Uganda, i Rwanda efterhånden også, og i Tanzania, ude i den vestlige del af Tanzania. Jeg holdt for nogle år siden en del foredrag med en hjerneforsker, som blandt andet kom ind og sagde, jamen gorillaen, det er rigtigt, forskel mellem dem og os er ca. 1,4%. Men den lille forskel er dog nok til, at det er os, der lukker zoologisk have om aftenen, og ikke dem. Og det må man så give manden ret i, at men de er så tæt på os. De kan bruge alle 5 fingre. Hvor gorillaerne, det er rolige og fredelige gemytter. Her der er altid et eller andet, der lige skal klares. En, der skal have banker, en, der skal lige sådan, og vi skal lige stjæle det overfra. De er ufatteligt tæt på os mennesker. Etiopien, det er enestående natur. Og der sidder der nogen og siger, at Etiopien er ikke noget med udhungrede børn og alt det der. Jo, det er der måske også stadigvæk lidt af, men slet ikke som det var. Etiopien er på vej opad og har jo kultur, som matcher det bedste i Egypten. Og så har det en natur som her, det der hedder den blå Nil, som er en del af Nilsystemet. Men ellers så er det jo en kristen kultur, som er enestående. For eksempel den kirke, som er gravet ned i undergrunden, er lavet af én sten. Det er ikke noget, man har bygget den op. Man har hugget den ud af én stenblok. Og den er fantastisk, når man kommer ind. Kæmpe rum og det hele. Men ellers så er det natur, bjergeområder, specielle aber, der hedder Galata-abe, som man kan komme ud og opleve, og som vi også har med i vores store nye safari-bog. Så er der det egentlige skoven her omkring, og det er strande, det er vand, men det er meget mere end det. Det er dybhavsfiskeri på høj klasse, 3 fremragende golfbaner på Kenya-kysten, og alt lige fra de mest eksklusive indkvarteringssteder, hvor Richard Branson har boet flere gange, det her det øverste oppe, og så til 4-stjernede steder med kæmpe poolsområder, direkte ned til blændende gode strande. Og til prisniveauer, som ligger fra en 250 kroner per nat, per person, inklusiv halvpension, vil jeg mærke, og direkte til vandet. Zanzibar, stadigvæk de dejlige strande. Og når man siger med det billede øverst til højre, det er ikke svært igennem Photoshop, hvor man sådan lige har fjernet, hvad man skulle fjerne. Det er taget den dag, hvor jeg tog det. Og det er selvfølgelig som andre steder, der er indkvarteringer, som man ikke bør komme i nærheden af, og så er der dem, som man absolut kan komme i nærheden af. Vores niveau, om man så må sige, i den
prisstærke ende, det hedder Langelange, ligger op på nordkysten. Det er et 3-stjernet sted. Går vi over og tager sådan noget som Ocean Paradise over til højre, så er vi oppe i 4-stjernet niveau. Prisforskellen, ja, den er der, men den er ikke så stor, når dagen er omme. Men ellers er det kulturen, som Zanzibar har så ufattelig meget af. Seychellerne, hvis I ikke kan lide det der, så drop Seychellerne. For det er essensen af, hvad Seychellerne er, fordelt på 112 granit og koraløer. Så jeg skal ikke komme ind med alle mulige billeder herfra, for det er groft sagt, når dagen er omme, hvad det drejer sig om. Mauritius, tilsvarende fantastiske strande. Et udbud af imponerende, gigantiske resortsområder. Formidable 5-stjerne hoteller. Det er livsnydende sted. Jeg synes måske, at Seychellerne og Zanzibar har deres egen charme, deres egen unikhed. Mauritius er lige så pragtfuldt, men mangler måske lige den her kulturelle lille ting, som gør, at det kan matche for eksempel Zanzibar. Men hvis man vil have den perfekte badeferie med fantastisk komfort, så velkommen til Mauritius. Vi spurter videre og når til det sydlige Afrika, hvor vi i bunden af det hele har Sydafrika liggende her, med Krugerparkområdet liggende herude, og vi har Cape Town liggende hernede som de helt afgørende områder. Men så har vi Garden Route her, vi har golfområderne langs Durbans kystlinje, og heroppe omkring Zululandet, der har vi også nogle spændende kulturelle områder liggende. Langs Atlanterhavet, der har vi så Namibia liggende, det gamle tysk Vestafrika med den namibiske ørken her, Etosha Safari Parken ligger nord for hovedstaden Windhoek, og så sådan en lille finger, der går ind her, der hedder Caprivi-striben, som så er med til sådan at omfavne lidt af Botswana, som i min verden nok er det klart bedste safariland i det sydlige Afrika, og i deres højsæson, vores sommer og vores efterår, er fuldt på niveau med whatever I kan finde i Kenya og Tanzania, så er det et af verdens 1, 2, 3 bedste safarilande. Stort som Frankrig, indbyggerantal som København og omegn, så der er rimelig god albueplads hernede. Især det Okavango-deltaget, vi har liggende her, som er helt unikt for Botswana. Og heroppe i grænselandet til Zambia og Zimbabwe, der har vi så Victoria Falls liggende, sådan en nem lille kørsel fra den nordlige del af Botswana. Zimbabwe har vi liggende her, som i dag er fuldgyldigt safariland og rejseland. Mugabe er der stadigvæk, ja, men han er sgu meget mere tilbagetrukket, end han heldigvis har været før. Så Zimbabwe er et sted, vi absolut uden problemer sender folk afsted til. Så har vi Mozambique herude. Vi har forskellige rundrejser i den her del af Afrika. En, som er meget populær, går fra Cape Town gennem noget af Sydafrika, op igennem Namibia, krydser ind over Botswana-grænsen og ender op i Victoria Falls. Eller kører den modsatte tur. Den har vi på 2 niveauer. Vi har den på vores bronzeniveau, på 3-stjerne, og vores sølvniveau, som er 4-stjernet. Og det udmønter sig i særdeleshed i indkvarteringen. For hvis man vil bo rigtig godt, så tager man op for 5-6.000 kroner mere for den her tur, så ligger vi måske i 28.000 for 3 uger, inklusive fly fra Danmark. Og vil man opspare de der penge, så går man ned, og så ligger vi på et indkvarteringsniveau med mindre telte her. Og ja, oplevelserne er grundlæggende de samme. Det er bare indkvarteringen, der er forskellen, og så også lige prisen. Og der afrejser, groft sagt, hele året igennem på de her ture. Botswana, mageløs land, men flad som en pandekage. I modsætning til Sydafrika, Kenya og Tanzania, som er beriget med fantastiske landskaber, så Botswana flat. Og det er deltaget også, men det er en fantastisk oplevelse at komme derind og sejle på de her udhulede kanoer, som man kalder Mokoros, og opleve, hvordan man kan komme tæt på dyrelivet og fuglelivet og stilheden, når man sejler her på deltaget. Og når man kommer hjem fra sin safari og har valgt et rimelig godt indkvarteringssted, så læg sig her en cola, glas vin, øl, hvad man nu har lyst til i hånden, og lige få dagens oplevelser til at bundfælde sig, og så kigge ud over noget af deltaget, og se solen gå ned, høre lydene skifter, så man klar over, at man er ret privilegeret. Og så er vi jo nærheden af det her fantastiske vandfald, Victoria Falls, som at dannet er den flod, der hedder Zambezi-floden, som har sin største vandmængde i vores forår. Så falder vandmængden i floden, og dermed også, at vandfaldet, som har pænt meget vand i sig her, kan nogle gange blive sådan noget, hvor der er nogle vandstråler hist og pist. Så det, hvis man vil opleve det med meget vand, så er det vores forår. Og vil I opleve det på anden måde end bare gå langs vandfaldet, så kan I lave bungee jump, de der små 110 meter ned,
I kan flyve helikopter hen over vandfaldet. I kan flyve i sådan en gang sejlgarn og lidt stoltråd herover, heldigvis med pilot, hen over vandfaldet. Og på visse årstider på Zambia-siden, så åbner man op for noget, som hedder så charmerende som The Devil's Pool. Jeg skal lige se en gang her. Jeg har lidt tid nu. Namibia er smukt, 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 smukt. Enestående landskaber. Sydafrika, fantastisk også. Glimrende til at køre selv hjem, så må I selv lige klare den her lille detalje op til venstre, hvis I kommer ud i safariområderne. Og så har vi jo Balule River Camp, dansk ejet. Ejeren sidder dernede, og hvis I er i tvivl, så har I et lille billede af ham heroppe. Uwe ejer det. 6 værelser, 12 gæster i Kruger, Greater Kruger National Park. Fremragende indkvartering. Jeg var der senest i maj måned. Dejlig mad, og I bor der, hvor, det ved jeg, for jeg, vi havde en elefant, der kom helt op i campen, mens jeg var der. Så jo, vi har også dyrelivet tæt på. Og når vi kører safari her, så er de åbne biler, eller mere eller mindre åbne biler, og vi har udsigt direkte til Olifantsfloden, som ligger lige foran næsen på jeres indkvartering. Cape Town, den smukkeste by i området, måske i hele Afrika, vil jeg sige. Fantastisk beliggenhed med Table Mountain i baggrunden, hvor I kan komme op, I kan gå derop, I kan tage kabelvognen derop og nyde en udsigt, ikke nødvendigvis for den klippeafsats, men der er mere behagelige steder at stå. Og så har vi jo her en del af Cape Town-området med vingårdene liggende, en timeskørsel derfra, golfbaner i verdensklasse, natur i form af pingvinoplevelser, eller så stå op på toppen af Table Mountain og så have hele Cape Town liggende nede foran jer. Og på visse årstider, så kan I komme ud og opleve den store hvide haj, liggende lige ude i havet. I kommer ud og dykke med den, rigtig dykke med den. Eller mere betryggende måske, for de fleste kommer ned i et hajbur, og så dog være på sådan en meters penges afstand fra den. Og på visse årstider, vores sensommer og efterår, så kan I komme ind og opleve, de store valer kommer helt tæt på kysten. Men der er andre, der skal til, og jeg skal se at slutte af i en vis fart. Så inden I gaber kæberne led, så vil jeg sige tak, fordi I kom. Og hvis I vil have det rigtige foredrag, hvor vi ikke skal stresse det hele igennem, så er vi i Kildeskovshallen i Gentofte den 3. december kl. 18.30, og det er jo helt gratis at komme med der. Og så kan I ligesom nu være med i en konkurrence om at vinde en rejse for 2 til Kenya. Så dem, der ikke har fået blanketterne, de ligger her og tager med over på vores stand over i hallen, og så laver vi en konkurrence derovre, hvor I vinder en bog på 250 sider om Afrika. Og jeg er med i konkurrencen om at vinde turen til Kenya. Tak for nu. Sige kom, tak.